Slap af. Skal du komme lige om lidt? Oj. Jeg finder en stedmor. Bye bye. 5 years later. Hej. Hej, stedmor. Mommy, baby. Nå, men her kommer Kapuski. Så er vi færdige, drenge og piger. Og det var noget med mobning. Så hvis du har en stedmor, som der er så ond, som jeg, som den her, som hende her, det er jo bare en prank igen. Ja, men hun kom til at faktisk slå mig med den der bamsmand. Hun kaster bare sådan, Rabune! Ja, men så okay, så farvel! Og det er for børn. Ja. I skal vide, hvordan det er. Ja, så Nå. farvel! Nej, stop. Okay. Jeg skal ikke være så langt. Du skal sige det til din mor med det samme. Eller ring til politiet. Ring til politiet, helt sikkert. Ikke lige med.